Hejsa! Og vi har en speciel gæst med i dag. Hallo, Tina. Hej. Ja. Fuck, du kom sent, mand. Hvor er du? Og jeg kom. Det er Og det er Niklas Henriksen. What the fuck? Niklas Henriksen. Nå. Kom, Vi spiller på en åben server. hvad er det? Hvad skal vi? Skal vi ikke gå derind? Hvor? I portalen. Ja, men vi kan jo ikke. Okay. Måske bliver vi væk. Hej, Vi hej. bliver væk fra hinanden. Men Au, I kommer jeg slog mig. Men I kommer nok også til at se, at vi dør. Ja, det gør jeg hele tiden. Fordi der er så mange træer, der bliver fældet. Jeg er spawnet ved den jungle. Snyd. Hvad er det? Jeg tror, der er træer fundet. Jeg er ved en ørken. Ja, det er lige Og en jungle. godt, så kan det være, at vi ser hinanden. Hvad er det? Bliv der. Shit, der er en creeper. Hvorfor Ude om morgenen. Ja. Hey, kan du ikke huske, de godt kan det? Men de Hey, what the fuck? hvad er det? Jeg er inde i en jungle. Jamen, Ved en ørken. ja, men der er også en jungle på den anden side. Jeg ved ikke, hvad fint det er. Det er et lidt stort problem. Der er en ret stor jungle. Jeg samler noget træ. Gør du det, mens jeg render ud? Kan du se mig? Nej, jeg vil et hus. Jeg vil et hus op i de træ. I de der træer. Ja, et jungletræ. Okay, jeg ved godt, hvor du er nu. Jeg håber, det er der, jeg også er. Ja, det er det. Er det ikke? Nej. Nej, jeg kom. Er der cobblestone nede i bunden? Nu forstår jeg ikke. Vent lidt, Valde. Bliv der ved huset. Ved det der cobblestone hus. Ja. Der er sådan et ødelagt cobblestone hus. Bliv der. Ja. What? Kan du se mig? Nej, du er ikke der. Ja. Det er heller ikke det der er sjovt. Hov. Hvor? Jeg har fundet en ovn. En ovn? Ja. Det aner jeg ikke. Og jeg skal lige sige, at jeg er lidt forkølet. Jeg orker ikke at have det her. Hvad er det der? Jeg har fundet et hemmeligt sted. Hvad er det? Ui. Det er et sted. Hvad er det? Wow, sejt. Okay, det var så verdens dårligste hemmelige sted. Miau. Og hvor det er lavet et svært pikke. Så derfor ødelægger jeg lige et hus. For der er faktisk ikke så meget træ i den her gemmer. Det er en åben server, som vi begge to spiller på. Jeg kan se en kylling. En kylling? Ja. Snyd! Ind i en jungle. Ja. Med snyd. Med mad. Men det giver ikke, Minecraft giver jo ikke mening i virkeligheden, så. Yes. Så mangler jeg bare den ovn, du sagde, du havde fundet. Nå, jeg spiser lige det grå. Nej. Hey. Jeg har virkelig meget brug for mad lige nu. Ja, men jeg ville ønske, at jeg vidste, hvor du var. Godt så. Jeg har kun lavet svært lige nu. Hvor er du? Jeg er stadig ved en jungle. Ja, men... Shit. Jeg er ved at blive forgiftet af. Det bliver man af landsbyboerne. Gør man? Ja. Er du sikker på, at det ikke var troldmænd? Ja, vel det. Okay. Er du sikker? Ja, vel det. 100% sikker? Ja. Nu prøver jeg den anden side og tjekker, hvor du er. Så kan det være, at... jeg er også på vej til at gå den anden side. Jeg går i ørkenen. Går du i ørkenen? Altså den der i midten af de to jungler?